Det är så. Ja. Ja. Står på kant. Mamfon, som er et drikvedet bånd, og kjolen er farvet med krab. Og den form, den har, er fra en gulke. Det er sådan set det. Og sjalet er et rundskåret sjal, eller et sjal, kappe. Thank you.
min bil. Aber mach ganz schnell weg. It's not authentic. Naja, du kannst den anderen wieder über sie drüber dingsen. Heute war ja Flohmarkt. Ach so. Der ist hinten jetzt, also das ist anscheinend dieses Nachbarhaus, die die Gänse machen, ne? Der ist sich gerade hinten am Zerlegen. Aha. Vom Haus. Vi kan godt tage lidt tid, men det kan blive rigtig sødt. Ja. Det er godt sødt. Det er det Feuer ist verloren. Ja. Das ist ähnlich, aber das ist nur heroppe har vi vores tømmerværksted, hvor børnene kan få lov til at prøve at få en oplevelse af, hvad det vil sige at arbejde med vikingernes værktøj. Vi har ikke så meget vægt på selve produktet i det, men netop det med, at de kan sidde og få en følelse med, jamen, hvordan var det egentlig at være barn i vikingetiden og være arbejder i vikingetiden. Og selv sidder jeg ved at lave et par nåle,
tage nålebind med. Så laver man både pulsvarme og strømper med. Bliver det snart vinter, så skal man have lidt ekstra varmt at have på. Ja, lige præcis. Den store, store lange. Ses dernede, Frida. Ja. Nej, hvorfor? Nej, hvad sagde I? Er der vidt nedenunder?
No white paint on the top. Hey, du hast. Der er kommet med sådan. Jeg undrer mig, de har fået sørt. Jeg tror, de kunne have en sko, måske. Er der nogen, der har set nogle andre, der har hvidt på skoen? Anybody else who saw someone with white feet? Er man andre, som rejser op i skjue? Der er ikke så meget op i skjue. Ja, der var en her. Anfassen? Anzeigen? Wer ist? Und alle haben? Es ist ihn? Nein? Er hat einen gepeilt vor ihm. Joran, and you point who got white on their shoe. Der hat Schleif auf die Schuhe. Zeig mit dem Finger, wer es ist. Joran! Auf ja! Joran, auf ja! Når man er til tingmøde, så bliver anklaget for noget, der bliver anklaget for. Du har jo hørt, at der er blevet stjålet sand. Ja, det er det, vi er til tingmøde for, at komme med et sten. Jo! Der er noget vildt, men jeg har også snakket med nogle af jer, og når I kommer med anklager, så har I jo brug for at komme med nogle gode beviser. I anklager mig for at have stjålet ting. Har jeg stjålet noget? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Og det er det. Der er flere, der er vildt på skolen. Hvad siger du? Salz? Essen gekauft?
Ingen bevis. Mig og barnets kiste. Ja, mit barnets kiste. Er der andre spor? Ja. Lad os få kisten her. Kiste her. Ja. Ja. Jamen, det skal vi have åbnet. Ja. Et slag. Vi har haft en flussel. Det er svært. Det er svært. Jeg er ikke til at sætte. Jeg har aldrig set den kiste før. Arnsol, you have something in your bag. Du har noget i din kiste. Yes, I have something in my bag. En nøgle. Hey, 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 hey. Vil du slippe mig snart? Den er gået baglås. Nej! Jeg sidder fast. Ja. Nej! Nå, så står jeg her. Så kan jeg jo lige vende videre på de her meget gule fremmedsvarmer, jeg er i gang med at lave. Nej, jeg har noget med. Ja. Jeg sidder fast. Thank you so much for your help. Now we punish Ansel and she has to leave town. Yeah.
Vielen, vielen Dank für die große Hilfe. Jetzt haben wir das Ganze, dann wird es wieder Weihnachten, ja? Und Arnold hat seine Strafe bekommen und muss die Stadt verlassen. Okay, so. Just be happy if you're one of those going to be pointed out, and remember it's quite right to say no if you don't want to, okay? And I'm just going to do some things in English here today. I can't speak German, I can't speak Dutch, so yeah, please help each other by translating a bit for each other. Talk to each other out there, okay? Men se, den første fugl, vi lige tager ud til jer, det var lille Uwe. Han hedder Bente Øren, han er 12 år gammel. Han har en afrikansk lille og ugler er absolut ikke en rigtig fascinerende fugl. Men ikke desto mindre, så har det faktisk et helt belæg af vores jagthistorie herhjemme i Danmark. Hallo? Hvor skal vi have? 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 Til Rusland og Mongoliet, sydpå til Persien og Saudi-Arabien og den var rundt. Og vi ser det her oppe i Danmark, eller i Nordeuropa en gang i jernalderen i det andet 3. århundrede, hvor vi finder nogle fugle, som er nedlagt i nogle grave. Det er hjemmehørende arter. Det er vores hjemmehørende fuglehøg, absolut en af de mere brugte fugle til vores jagt med vikingtid. En fantastisk fugle, som er godt aggressiv og rigtig god til jagt. Fra de 10. århundrede, der skal vi have den her på Of course, it was the Horde from South and North America like we are flying here today. There's only Danish law that won't allow us to follow common birds. But I've come across all the steps they want to launch this one in the Viking game. Really aggressive, excellent for hunting. Du med her i dag. Og han har jo ikke altid den bedste rovfugleverden. Hun har altid den bedste rovfugleverden. Det gør jeg også, ja. Se, så sætter jeg lige det her udstyr på. Det er bare sådan små lædertrommer. Der er kænguruleder i øvrigt. Det er fuldstændig samme som at have halsbånd og hundestår på en hund. Så det sætter vi lige på. Og så sætter vi ham ud i sikkerhed. Og så finder vi falken til jer. Vi skal bare lige passe mine fingre, ikke? For der er ingen kære mor, der er mad på bordet. Så lige nok, ikke? Det er just a second, right? Den her er for mig for jer. Og gør ham lige klar til flyvning, skal det pille det her udstyr af. Og så kan I se, at falken har en hætte på. Og det er kun falken, der har hætte på under transport. Falken ser verden cirka 10 gange hurtigere end os mennesker. 10 gange flere frames per sekund, end vi gør. Så hætten er få, hvis vi klapper til en hætte. Så der kommer til, hvis også er. Og falken, vi skal flyve med i dag, han hedder Karib. Han er 2 år gammel. Og en falke har fra Mellemøsten, Saudi-Arabien, Irak, Iran. Og jo den næststørste fældebart i verden. Jagtfalken er større. Der er ikke en særlig hurtig fælde i øvrigt. Kan vi skal flyve med i dag. Han har en magtfælde på cirka 52 meter i ja, det er ægte sølv. Så skal du bare lægge den præcis i midten her. Og så putte udstyret ovenpå. Og så slår du den bare én gang med hammeren. Så bliver det tændt. Det er en lille anekdote, men det er en sand anekdote. Nå. Det vil sige, at den passer. Ja. Ja.
Jeg har jo ikke en af de der nymodens ting, så jeg må jo hellere tage en af de gamle ting, jeg kender. Ja. Kan I se den der? Om vi kan redde, siger du undskyld. Kan I se det tegn der? Ja. Ja. Jeg ved med, at I har den på jeres telefon. Nogle har dem også i deres biler og fjernsyn. Og... Vi har et blåt sand. Bluetooth. Ja. Ved du, hvor den stammer fra? Ved du det? Kan du historien om blåt sand? Nej, det var en viking. Jo. Det er jo to bogstaver i en. Det er en binderune. Nøjagtig ligesom den der. Det er en binderune. Alle stregerne hernede, de er oppe i den der. Det samme er der. To bogstaver. Ja. Så nu skiller jeg lige bogstaverne ad. Så er det første bogstav. Det er den store i midten. Så tager jeg de to der. Så tager jeg den der og den der. Det er det første bogstav. Det andet bogstav, det er den store igen. Og så er det de fire der. Og den har jeg nemt nok at se. Fordi den har jo ikke ændret sig ret meget. Så det er nemt at se, det er et B. Det er nemlig rigtigt. H, B og et blåt sand. Ja. Hvad er det, når man bruger den der? Hvad er det, som man gør? Man forbinder ting. Man connecter ting. Det kunne Harald Blåtand nemlig også. Han var den første rigtige vikingekonge. Rigtig vikingekonge. Og han var god til at snakke med folk i en ende af landet. Og i en anden ende af landet. Og få dem til at arbejde sammen. Eller fra et land til et andet land. Han var ikke voldelig, han var meget diplomatisk, det vil sige, at han snakkede med folk. Så dengang, at de opfandt det system, det var en svensker og en hollænder, der tænkte de, hvad skal vi kalde det? Fordi det er jo noget, der forbinder noget. Og der kunne en af dem huske historien og tænke Bluetooth, fordi han kunne forbinde folk, connecte. Hver gang man ser det tegn i et lys, så er det altid blåt. Aldrig gul, rødt, hvidt, grønt. Altid blåt. Der kan man også huske det. Hans øgenavn, Bluetooth, blåtand, det var ikke fordi han havde dårlige tænder. Det var fordi han elskede blåbær. Så han spiste blåbær, der farvede hans mund og hans tænder. Derfor blåtand. Bluetooth. Jeg kan selvfølgelig læse runer, og har set den der mange gange. Og jeg kunne også se B'et, Bluetooth. Men jeg kunne ikke finde ud af, hvorfor de to der. Men på et tidspunkt, så gjorde hjernen lige sådan der. Og så kunne jeg se H, selvfølgelig Harald Blåtand. Og man kan sige et eller andet sted, så er det smart, fordi et bogstav, der bliver bundet med et andet bogstav. Jeg går hen og giver tegn. Bluetooth. Du, jeg fandt et bedre licht, glaube ich. Gehen wir aus dem Licht eben raus, dass unsere Frau Fotos machen möchte? When your wife wants to make photos, it's better when you go get out of the light. Oh no, it doesn't get better. I thought that there was more sun coming in. It's not. You weren't standing in the sun. The sun was away already. Is it here? Voilà. Mm-hmm. Moment.
Ich hab schon abgegeben. Ja.